Leder du efter et køleskab til den mellemstore familie, som ønsker plads til mere end bare det mest nødvendige? Skabet her har vundet bedst i test både hos Danske Tænk og Svenske Råd og Røn. Der er altså flere uafhængige testinstanser, som har vurderet, at det er et rigtig godt produkt. Skabet har blandt andet nogle gode skuffer til opbevaring af frugt og grønt i bunden, og så ligger skabet i en rigtig god energiklasse. Som det ses, så er køleskabet i rustfrit stål med et godt langt håndtag i venstre side af skabet. Det er højere hængt for fabrikken, men du har mulighed for at vende døren, hvis du ønsker det. Skabet har en kapacitet på 395 liter, som svarer til ca. 26 indkøbsposer med mad. Så der er godt med plads til madvarerne til den mellemstore familie på 3-5 personer. Køleskabet ligger i næstbedste energiklasse A++. Skabet er 185,4 cm højt, 59,5 bredt og 66,8 dybt inklusiv håndtag. Men husk for en sikkerheds skyld at tjekke, at skabet passer ind hjemme hos dig. Skabet har et meget lavt lydniveau på kun 39 decibel, så du bemærker næsten ikke, at det står der. Værd at bemærke er, at det har brug for lidt ekstra plads i siden, hvor det åbner op. Ellers kan du ikke få fuld udtræk af skufferne. Skabet er udstyret med en elektronisk temperaturstyring. Det giver dig den fordel, at du ret præcis kan styre, hvor koldt der skal være i skabet. Det er desuden udstyret med en ventilator øverst i skabet. Den sikrer, at der er en ensartet temperatur i hele skabet, da den kolde luft ventileres rundt. Uden ventilator har køleskabene en tendens til at være koldere i bunden end i toppen, og det undgår du i det her skab. Ligeledes har du øverst i skabet en LED-belysning, som sikrer et godt overblik over dine madvarer. Et ekstra plus er, at LED-pærer har en længere levetid end traditionelle pærer, så du undgår at skifte pærer. I bunden har du nogle gode grøntsagsskuffer, hvor den ene er en ekstra stor en af slagsen. Skufferne sikrer en god opbevaring af frugt og grønt. Skabet har 5 hylder og en flaskehylde, og der er god mulighed for at flytte rundt på hylderne i højden, så du får skabet indrettet præcis som du ønsker det. I lågen har du 5 hylder, som også kan flyttes op og ned i højden. Øverst har du en lukket hylde, som kan bruges til smør og ostefag. Alt i alt et fleksibelt køleskab med flere gode løsninger, som er mange er vurderet som bedst i test. Og har du nogle spørgsmål, er du naturligvis velkommen til at kontakte os.